Jeg hedder Tina. Jeg arbejder i housekeeping på Scandic. Jeg er en af de få, der er allround i vores afdeling. Jeg er nede i vores badeland, og det er derfor, jeg så møder klokken 5. Og det er jo fordi, så skal jeg have gjort det rent. Min gæsterne var kommet klokken 8. Altså, selvom jeg arbejder i vores kælder, og det er der, jeg er fast, så kan jeg være overalt. Altså, det ene øjeblik, så ser du mig støvsuge i restauranten, og det næste øjeblik, der går jeg op på vores top suite og redder sengen. Jeg kan også gå på fællesområder. Jeg kan tage vores aftenvagter. Jeg kan også gøre værelsen ren, hvis det er det, der skal til. Jeg er uddannet pædagog, men jeg har valgt at være her. Har bare rart. Jeg synes bare, der er rigtig dejligt at være, rigtig rart at være. Rigtig skønne kollegaer. Der er rigtig afslappet atmosfære. Der er ikke noget højtidligt. Hvis du har lyst til to dage, der ikke er ens. Hvis du har lyst til et arbejde med gang i, så er det helt klart her, du skal søge. Din arbejdsfunktion på Scandic vil komme meget ind på dig selv. Jo mere du er villig til at sige, det vil jeg gerne prøve, eller jeg kan godt arbejde på de tidspunkter der, jo flere områder kan du få lov at være i gang med. Men vi har vores fællesområde, piger. Så har vi dem på værelserne. De redder senge. De gør badeværelser rene. De støvsuger vores meget fine gange. Og så har vi vores aftenvagter. Og de er der for at hjælpe til, hvis gæsterne har brug for et eller andet. Eller receptionen har brug for, at de går op med et eller andet til gæsterne. Så har vi vores badeland i kælderen, hvor jeg er. Og vi har også kældervagten om aftenen. Og det handler bare om, at de skal sørge for, at det hele er pænt dernede. Kom og vær min kollega.